Vi er tilbage i det politiske studie, det politiske magasin her på 101,2 FM. Husk, at der er mulighed i hvert fald for at høre en del af udsendelsen, når du vil, on demand, som det hedder på enten Radio 101,2 FM's Facebook-side eller YouTube-kanal. De fire gæster er folketingskandidat for SF, Thomas Kro, Ole Jespersgaard fra Socialdemokraterne, Frede Hansen fra De Radikale og borgmester i Brønderslov Kommune, Michael Klitgaard fra Venstre. Vi skal tale om det aktuelle politiske billede. Hvordan ser det ud lige nu? Hvornår kommer valget? Vi starter med dig, Thomas. Du er jo folketingskandidat, så du må gå en lille bitte smule op i, hvornår det her valg kommer. Hvornår skal man have kampagnemaskinen klar for alvor? Jamen altså, kampagnemaskinen skal jo være klar nu, fordi det, det er klart, det kan jo komme. Men jeg vil sige, at den bedste indikator for, hvornår valget det kommer, det kan man få og at op på meningsmålingerne. Jeg tror, det er 100% afgørende for, øh, hvornår det kommer. Jeg tror ikke, at har lagt sig fast. Udover at jo tættere vi kommer på september, jo mere bonde bliver hun, og derfor vil hun gøre alt, hvad hun kan for at forsøge at holde et valg før sommerferien. Så bud der nu, det må blive maj måned. Den siddende regering er jo Socialdemokraterne og de radikale. Tidligere var dit parti, SF, med i den, inden de faldt ud af regeringen. Det kan vi snakke lang tid om. Også SF's rolle ved et kommende valg og efter et valg. Men meningsmålingerne har jo ikke set specielt gode ud på noget som helst tidspunkt. Der er jo nærmest i, man er i gang med at kåre Lars Lykke som statsminister. Det har man dog prøvet før med Uffe Ellemann. Det blev så ikke lige til noget. Så, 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 hvad tror du? Tror du, det er realistisk med mig? Eller er det fordi, hun, hun skal på en eller anden måde have en, en taktisk mulighed, i stedet for at vente til efter sommerferien? Ja, jeg tror, jeg. Ja, ja. ja, det tror jeg. Altså, som sagt, hvis man venter efter sommerferien, så ved jeg, at nu kommer valget der, og så kan man køre og hele sommerferien, og, og, og så bliver det virkelig kun øh, en lang folketingsvalgkampagne. Øh, øh, så, så det taktiske muligheder, de ligger inden sommerferien, og øh, om det så bliver april, maj, eller starten af juni, det er nogle af de, de, de ting, hun, hun tænker over. Øh, ja, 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 altså, der er jo ikke nogen vælgere, eller det passer ikke. Der er ikke ret mange vælgere, der har den tillid til deres lykke, at det er jo ikke det er, jo ikke, det er jo ikke en koring af ham. At det er jo en mistillid til Torning og det arbejde, regeringen har stået for. Så, så øh, derfor er det jo øh, den valgtale, vi lige har set her i, i, i nytårstalen, det er den, de prøver på at gentage og sige, nu har vi gjort det nødvendige, nu er vi klar til de her investeringer. Og den, det, det er den kampagne, der er i gang nu også sammen med det her med, at nu skal vi ikke forandre, forandre for meget, fordi vi er også bange for at tabe øh, vælgere til Dansk Folkeparti. Det er jo en lang kampagne. Nu må vi se, om den virker. Hvis den virker, hvis der er nogle fremskridt, så tror jeg på, at valget bliver udskrevet, også i håb om, at så snart bølgen går op af, så kan man forstærke den under en valgkamp. Som du siger, så er der ikke tale om en, en koring, decideret af Lars Løkke, Man ikke specielt tilfreds med ham, eller Helle Torning i de målinger man har set på de to personer i hvert fald. Hvornår gik det galt for den siddende regering? Jeg har, jeg, jeg har aldrig været stor fan af Helle Torning. Altså jeg, jeg, jeg synes, hun har manglet, manglet hjertet altid, og, og det, det tror jeg, at der er for mange folk, der kan mærke. At sige, jamen, hvad, hvad er det egentlig, hun brænder for, hende der ud udover statsminister? Så, så jeg tror, det er vigtigt for, for Socialdemokraterne og for os andre, at vi får nogle andre ud og markerer, hvad er, vi, vi tror faktisk på mennesker. Vi vil gerne investere i de her øh, børn. Den finanslov, der blev lavet her, hvor man faktisk gik ud og sagde, at vi investerer i både i ekstra pædagoger, men også i, i sundhedsplejersker. Vi er nødt til at se på det sociale område og også. gøre noget bedre for førtidspensionisterne. Altså den der, hvor vi siger, når vi investerer her, så mener vi det rent faktisk. Vi tror på, at det er en investering, som kommer samfundet til gode, når vi får alle med. Og derfor handler det jo ikke om at sige jeg som statsminister, men at sige. Vi på venstrefløjen, så tror jeg på, at vi går bedre. Michael, jeg er ret overbevist om, at du ikke har det helt samme syn som Thomas Kroe på hvilke emner, der skal i fokus øh, før et kommende folketingsvalg, og heller ikke hvad der skal ske bagefter. Har jeg ret? Altså, alt det Thomas han siger med, at øh, vi skal have bedre service på alle områder, vi skal have vækst i vores samfund, det er jeg dybt enig i, men det kræver jo, at vores erhvervsliv tjener gyseren til det her, det har jeg sagt før, og det er der, vi skal sætte ind, fordi vi skal lave sådan, at væksten den stiger. Nu har det lykkedes at få økonomien til at hænge sammen ved at beskatte pensionerne 20 år frem i tiden, oliepenge er regnet til 135 dollar per tønde, de er faldet til 50 nu. Måske 60 lige men altså, det, det, er bare, det hænger ikke sammen i længden, det har jeg sagt mange gange det her. Vi skal have det her gjort sådan, at vores erhvervsliv de er konkurrencedygtige, får lavet nogle produkter, der kan sælges, sådan beskatningsgrundlaget stiger, sådan væksten kan være, så vi får flere pædagoger. Men jeg er meget enig i, at vi også skal flytte noget, noget fokus på, også der og bruge pengene der, hvor vi kan skabe vækst. For eksempel med vores børn, bedre uddannelse og vi har set tidlig indsats, det kan skabe noget. Vi bruger mange passive midler. Vi har snakket arbejdsløs her med over to millioner, der på forskellige vis er uden for systemet. Vi kan snakke om nogen, der ikke får uddannelse osv. Vi skal over og have folk ind og være med i samfundet. Og det er jo sådan en meget, ty meget typisk vensterholdning. Og der vil jeg glad for, Thomas, at man stoler på folk. Det er nemlig det, vi skal. Vi skal stole på folk. Få folk med i det her. Få folk til selv at tage ansvar og være med i Der er vi ikke helt enige nu har vi jo hørt, hvad Michael Klitgaard og Thomas Kro ville gøre, hvis det var dem, der var statsministerkandidat, men det er det jo så ikke. Vi tager lige et par hurtige kommentarer, og derefter så vil jeg godt spørge om, om noget af sammen. Men vi tager lige et par kommentarer først. Jamen jeg synes det bare, det, det, er, det er rart at høre forskellen her. Fordi Michael siger, nu skal vi investere i erhvervslivet. Det siger Venstre altid. Vi skal lige have det her op og køre, og så har vi penge til det andet. Jeg ved ikke, hvornår det kommer så meget op og køre, der kommer penge til noget andet. Det får vi at se, om det nogensinde sker. Men, må, men jeg mener jo rent faktisk, det siger. Ikke bare, at vi skal bruge flere penge, vi skal investere penge. Jeg tror på, at det er en god idé, at vi får alle folk med, at vi får børn bedre uddannet, at vi får færre af de der rigtig svage familier. Altså, det handler ikke bare om at bruge penge, det er en investering. Ole, du har også markeret. Ja. Jeg tænker, at det er jo altid meget, meget svært at have magten i en krigstid, og det har vi haft. Derfor er mange af de ting, vi har lavet, jo ikke noget, vi synes er specielt godt, men det er en måde at spare penge på, på en forhåbentlig så... lid voldsom måde som muligt. Og det er det ikke altid, det vil jeg sige. Er men det er, det er, jo, ikke noget, du kan gå til valg på. Skal helt hele sige, det er godt nok træls det, det, i øjeblikket. Det er godt nok rigtig svært, men vi skal også være ærlige og så sige, at det er det, der er. Når vi sparer på budgettet i Brønders Kommune, kommunen, så gør, laver vi jo heller ikke de ændringer, fordi vi synes, de er gode. Vi laver dem, fordi at vi siger, at ellers så kan vi ikke få ting sammen. Og det er jo et af de problemer, at vi så taber alt for mange mennesker. Det er jo helt klart noget af det, jeg gerne vil have lavet noget ved. Og vi skal også have noget mere tillid til folk. Det vil sige, at vi skal, vi skal sætte en anden dagsorden end uh, New Public Management. Vi skal tro på at ting kan jo rigtigt, selvom de ikke er skrevet ned og talt op. Vi bruger så mange ressourcer på at måle op og tælle op, og så sidder en eller anden og så tager stilling til, om det så er, er gået frem eller tilbage. Men er det ikke netop det, din partifælle, Christine Antorini, hun går i spidsen for med den her folkeskolereform? Der skal da tælles og tælles og tælles i et væk. Jo, det er jo sådan set også, det har jeg sådan set heller aldrig nogen synes var en god idé. En af, hende har jeg jo kendt helt fra, jeg var ung, for ASFU's landsledelse, da jeg var ung, og vi hun var, var ung, og vi sad der. Så det synes jeg, det er, det er jo rigtig, rigtig akademisk indgang til alt. Altså, jeg synes faktisk, det, jeg prøver at sige på det sidste års KL-møde, det er, at ting kan godt være rigtige selvom de ikke har skrevet ned. Det vil jeg gerne gøre, til min øh, slag, øh, og sige, det er godt nok at snakke om tingene også. Altså, jeg, jeg kan huske på lærerværelsen en gang, der hørte jeg en, der kom og sagde, den anden har jo set, hvad jeg har skrevet til dig. Så var jeg sådan set lige let at fortælle, hvad det var, han havde tænkt sig at snakke med ham om. Men det er bare sådan, hvis vi tænker sådan. Så inden jeg falder ned af skraldespanden her i studiet ved siden af Ole, så vil vi lige høre fra en par af de andre. Jeg kunne godt tænke mig at spørge jer alle sammen nu er der jo snart valg. Hvad kommer valget til at handle om? Ikke hvad I ønsker, der skal på dagsordenen, men hvad bliver det reelle tema? Vi starter med dig, Frede. Hvad bliver temaet? Jamen, jeg frygter da, at et af temaerne bliver, at nogle Dansk Folkeparti går ud og sige, at vi skal holde alle de perker. Nej, de bruger, de ikke. Det kunne de lige så godt gøre. Dem skal vi prøve at holde ude, selvom vi selv har skabt krigen og forudsætningerne for den store flygtningestrøm. Det bliver et af problemerne. Så får vi formodentlig også en debat om de her børnehaver, hvor der er for lidt personale, øh, hvor man kan jo så kan diskutere, om, om det er et reelt problem, eller om ham fra kommunens landsforening siger, at man kan bare organisere det på en anden måde ude i øh, det centralt. Så jeg tror, at de to emner kommer til at fylde en del. Nu har vi jo lige set det her program på DR1 i går med Grimhøj, måske, når Ole bragte det også op i, i sidste øh, ombæring. Ole, er de lige vand på, på, Dansk Folkeparti's mølle? Man kan jo godt her til blive sådan lidt mistænkelig, om Socialdemokraterne forsøger at vinde nogle vælgere tilbage ved at kopiere den politik. Ja, der er ingen tvivl om, at vi har mest vælgere der. Det, det, er ingen tvivl om. Og jeg, jeg har jo altid sagt det der med, at man kan ikke sige om danskere som udgangspunkt er gode eller onde, eller araber, eller afrikanere, eller hvad. Det, det, er jo forskellige slags alle steder. Og der var vi nok sådan en gang, at vi også var måske lidt for bange for at sige, at der også kommet nogen med ind der. Altså, ligesom jeg ikke kan lide nynazisme, så kan jeg heller ikke lide Grimmehøj måske. Og et eller andet sted er vi jo nødt til at gå ind og sige, at sådan er også nogen, der er. Altså, så kan de godt sige, at man læfler for, noget vælger, eller hvad man gør, men det er altså rigtigt nok, det her. Det er altså, fordi jeg forsøger at bidrage med et mere nuanceret billede af, hvad det er, vi har med at gøre. Det er rigtig, rigtig svært, når vi skal eh, diskutere, om vi skal give til demokrati til dem, der ønsker at afskaffe. Altså, hvis de reelt ønsker at skære hovedet af mig, hvad skal jeg så give dem? Altså, og nu skal jeg prøve at mærke til det. Jeg siger jo ikke, det er alle muslimer eller noget som helst. Slet ikke. Men jeg kunne bare se dem i, år, øh, i går, og så tænker jeg, at nu har jeg godt lige været næsten for rundt i maven og altså, hørt på det der. Altså, tror du, at det er en løsning at lukke en måske som grimhøj måske Bliver det så færre af de der mennesker? Det er jeg ikke sikker på. Men altså, jeg synes, vi skal ind og kigge på, ligesom hvis det var nynazister, om vi laver offentlige tilskud til dem. Det, det, det vil jeg gerne ind og kigge på, om det er en ungdomsklub, der så reelt er en måske, og så at vi reelt understøtter det økonomisk. Vi kan nok ikke forhindre dem i at have. Det, det tror jeg ikke på, hvis vi skal bevare demokratiet. Men vi skal ikke betale til sådan noget. Det, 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 det vil jeg gerne sige. Det synes jeg altså godt nok ikke. Så synes jeg, at vi er tossegode. Vi... Nu er vi jo i gang med debatten, og det lyder jo nærmest som om, at, at valgkampen er startet. Og det er det, der er emnet. Du bragte selv op, Ole, det her med Grimhøj måske. Er det det, vi skal til at diskutere nu, Thomas? Der, der, dukker sådan nogle ting op, og, og ekstremister, de har det jo med at understøtte hinanden. Øh, altså, sådan, sådan er det i, i, Mellemøsten, sådan er det i Danmark. Altså, øh, jo, de, de mest fanatiske jøder, de er jo rigtig glade for, at der også findes fanatiske på, på Vestbreden, sådan de har nogen at kæmpe imod. Og, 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 de understøtter også hinanden her i Danmark, dem der er på de forskellige fløje. Jeg synes, jeg har den der med, jamen det, altså hvis man er intolerant, så synes jeg, så synes jeg at vi skal, gøre, vi, skal, vi skal gøre, hvad vi kan for at bekæmpe intolerance, uanset om, hvor intolerancen kommer fra. Vi skal sgu, vi skal, øh, det, og og det mener jeg, hvis vi snakker om det er Danmark, vi kender. Altså det er Danmark, jeg kender, det er Danmark, jeg er stolt af, det er, det, er, det er et spørgsmål om tolerance. Det er et spørgsmål om, at vi har plads til, til forskelle. Og, og det er der jo ikke hvis der er nogen nogle øh, fjollerruder dernede, og det er der jo heller ikke, hvem der siger, at øh, alle muslimer, de skal øh, parkeres. Altså uanset, næsten måtte, de født henne og sådan noget. Altså... Men sådan rent valgtaktisk, valgtemamæssigt, bliver det det her, vi kommer til at diskutere, eller bliver det det, som du gerne vil diskutere? Hvad gør vi for dem, der er faldet ud af dagpengesystemet? Hvad bliver hovedemnet? Vi kommer til at diskutere det her. Jeg synes sådan set, at det er spændende nok at diskutere tolerance. Jeg vil gerne gøre det bredere end kun til at handle om, om man er muslim eller ej. Altså, der, der, der er mange former for forskellighed, jeg gerne vil diskutere. Men jeg tænker ud over de områder, som fred nævnte. Jeg tror også, vi kommer til at diskutere sundhed. At sundhed er altid et, et, et stort område. Det berører rigtig mange mennesker. Og det, der er både sådan, den helt lokale sundhed, hvad, hvad gør man her? Og, og selvfølgelig det her med, hvordan er det nu, kraftparkerne virker og sådan nogle ting. Sundhed synes jeg også er et rigtig vigtigt emne. Michael, hvad tror du, at valget kommer til at dreje sig om primært? Jeg tror, at det drejer sig om at flere, de skal med og det kan jo indbefatte også dem, der kommer fra udlandet og det er vi nødt til at have nogle helt andre holdninger til i dag, både på det område, og jeg har nævnt lidt omkring at få flere i job af dem, vi har. Vi har rigtig mange østeuropæere, vi vil gerne have nogle af vores egne folk med. Det tror jeg kommer til at spille en stor rolle. Hvordan gør vi det? Hvordan strikker vi et system sammen? Og hvordan strikker vi et system sammen, så at uddannelse bliver mere vigtig, end at gå på en passiv ydelse, så vi kan få de kompetencer indarbejdet, som vi skal have? og så bliver det selvfølgelig også lidt økonomi. Det tror jeg faktisk, at danskeren vægter. Fordi vi skal finansiere de her ting på sigt, og det er rigtig fornuftigt. Det kan vi sagtens gøre. Det er ikke nogen løsning, at vi udskyder det. Så lad os nu komme i gang med det, og det er sådan set en tre punkter, kan man sige. Hvis I lige her nu skal kigge på valget 2015, hvem står stærkt, og hvem står ikke specielt stærkt, og hvilken regering kan vi glæde os til efter et valg? Fred? Ja, for så kan jeg udtrykke min ærgerlse jeg sidder og er enig med Michael i næsten alt, hvad han siger. Men, øh, er det ikke sit, tit, sådan mellem de radikale og venstre? <laughs> jo, vi er jo nok liberale, ud fra at vi tror på, at konkurrence og dynamik skaber udvikling, og derfor dermed bedre vilkår. Undskyld, hvad var dit spørgsmål? Egentlig? Ja, der kan du bare se. Sådan er det med de radikale. Frede, vi har snart valg. Hvad kom, vi har snakket lidt om, hvad vi kommer til at debattere, og hvad bliver hoveddagsordenen. Hvem er det, vi kan glæde os til af regeringen efter et valg? Hvordan tror du, det kommer til at se ud? Hvem står stærkt lige nu? Hvem står ikke så stærkt? Jamen, jeg er, er der bekymret for hvordan det går, og det er jeg primært af den grund, som Thomas siger, at hele toning virker mere som en koncerndirektør end som en politiker, der har noget, hun virkelig brænder for. Øh, det, det er altså ikke godt, når en partileder fremstår på den måde. Så det betyder en regering bestående af hvem? Ja, se, det er jo det store spørgsmål. Øh, jeg tror stadig, jeg har min ængstelse før. Jeg står, tror stadigvæk, der er en risiko for, at Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet finder sammen, øh, især efter det nye slogan, at vi skal bevare vores Danmark. Den må vi altså simpelthen høre, om Ole han er enig i. Det kan jeg ikke forestille mig, selvom der måske er visse ligheder, Ole. Der er nogle ligheder, det er ingen tvivl om, i det der sociale sigte. Men der skal jo også siges, at det vi forsøger fra side, det er jo at gøre opmærksom på, at de der 60-70 milliarder, de mangler altså. Det kan vi ikke øh, skabe ved at skære ned på flygtninge og indvandrere. Det giver ikke penge til alle de velfærdsforbedringer, der ligger ved Dansk Folkeparti. Er, er det nulvæksten, du taler om nu, eller Nej, er det Dansk Folkeparti? Det vil godt tage lidt øh, øh, de skal faktisk bruge rigtig mange penge i alle de ting, de foreslår, men de har ikke de penge i det her budget, og det kan de altså ikke spare på de der flygtninge og indvandrere, det kan vi godt spare noget på. Men Ski, nu være, jeg, skal lige høre dig om ja. noget, fordi ja. det der, det kan vi så sidde og ja. diskutere, men hvad vil vælgerne? De skal snart ud og sætte deres kryds i stemmeboksen. Hvilket resultat får vi efter det kommende valg, der er lige om hjørnet? Det har jeg sagt hele tiden. Det afhænger helt, om der er mere på Lars Lykkes sag eller ej. Hvis der er mere, så fortsætter regeringen. Hvis der ikke er mere, så tror jeg, at Lars Lykke han bliver statsminister i Danmark. Så tror jeg, ja. Og vi tager Michael, det skal vi lige høre om, om du er enig Er der mere på Lars Lykkes sag? Du snakker meget om det. Vi skal finde gyserne. Dem er han god til at finde. Ja, yeah, det, det, kan man sige. Men jeg, jeg tror og håber heller ikke, at der er mere. Og det er klart nok, at de enkelte sager, de, de, betyder meget, og det har også spillet en rolle i det her. Og det er jo egentlig lidt ærgerligt, at enkelte sager spiller så stor en rolle. Men jeg, jeg kan også lige have råden i eget hus, så jeg sætter ikke pris på, når nogen bruger noget som helst mere, end de skal. Og lige at det det en ren venstre regering? Og, og så vil jeg sige, at uh, der er jo stillet skarpt alternativ op. Jeg tror ikke, Dansk Folkeparti kommer i regeringen, men de har sagt, at de vil støtte en blå regering, med, med om det, det, er liberale alliance, konservative, venstre eller lidt flere eller lidt færre. Og alternativet er jo, at man vinder på den røde side. Så jeg synes, der er et klart alternativ til det her. Og så tror jeg, at folk skal ikke være bange. de vil forsøge at forklare, at Venstre vil have nulvækst. Men de skal altså have Dansk Folkeparti med, og det vil de sådan set ikke. Det kan vi jo høre også, Ole. Så jeg tror ikke, forskellen bliver så stor. det kan vi så alle sammen glæde os over. Men der vil komme nogle forandringer, og der må man så tale sig til rette til. Plus minus. Der vil være lidt anderledes boller på suppen med, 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 integration og indvandring, og der vil komme nogle nye regler på det område. Det har der også været fra 2001 til 10. Så det bliver næsten så. det samme som i Nej, det gør det ikke. Der bliver nemlig kæmpe forskel. Det er forskellen. Der bliver kæmpe forskel, fordi blandt andet det, jeg siger med at have fokus på at udvikle vores erhvervsliv og skabe de arbejdspladser og få nogle af vores egen folk ind på arbejdspladserne foran Østeuropæeren, så der er flere, der ikke falder ud af et system. Det er forskellen. Jamen, det har Helle jo lige sagt, hun også vil. Jamen, hun har jo ikke gjort det. Hun har haft tre år, og det, der, er, der, der er dybt uenig. Tag lige Thomas. <laughs> ja, men altså, det synes jeg. Hvis der er, hvis der, altså, Dansk Folkeparti, Socialdemokrater, den eneste lighed, der er der, det er, at den socialdemokratiske Øh, øh, regeringen nu, har fortsat den økonomiske politik, som Dansk Folkeparti støttede Venstre til at lave øh, hele fortiden. Ellers så kan jeg ikke se mig i lighed. Det, som vi skal gøre vælgerne opmærksom på nu, det er, at alle meningsmåler, næsten alle meningsmåler de sidste tre halve år har peget på, at vi får en ny regering. Og hvilken regering er det så, der tegner sig? Jamen kan godt sige, at Lars Løkke han er statsminister, det er de enige om. Men andet er de jo ikke enige om. Altså tænk sig at skal have en, Christian Thulsen Dahl eller en Anders Samuelsen til at blive enige. En Anders Samuelsen, der jo skærer alt, hvad der hedder velfærd, og en Thulsen Dahl, der står og siger, at vi skal også give noget mere til de ældre. Det hænger jo overhovedet ikke sammen. Og så kan man have en eller anden meget, meget, meget klemt konservativ leder, der også skal prøve at markere sig. Og så en Lars Lykke, der har jeg vil sige, problemer nok med, ligesom man så op, fordi hans, hans, autoritet er jo, er jo også knækket under alle de sager, der har været. Jeg synes, det, det, det er, jeg har jo svært ved at se, andet end okay, det kan godt være, at der flygter statsminister, men hvad så? Det bliver det med bruget. Og det er det, vi diskuterer lige om lidt. Du skal nok få lov, Michael, også efter pausen. Husk det nu, hvad du har sagt, så tager vi et stykke musik, og vi diskuterer, hvad er det, der kommer til at ske med det her broede billede efter et valg. Det fortsætter vi med lige om lidt.